alle sammen, og velkommen til den her video. I dag vil vi lave sådan nogle lækre dadelsnack. Og nu skal vi faktisk bare til at lave det, så vi finder lige alt frem, og så kan I se, hvad det er, man skal bruge. Godt. Så man starter med at bruge mel. Men allerførst så skal man selvfølgelig bruge dadler. Og det er sådan set lidt lige meget, hvad for nogle dadler I tager. Ja, vi har dem. Så bruger man en morter. Der bruger du bare en af dem. Du kan selv bestemme, om det skal være tynd eller tyk. Vi vælger altid den tykke. Så tager man, men vi også skal lige vaske hænder, så det tænker jeg bare lige, vi gør. Okay. Nu har vi vasket vores hænder, så... Og så vi begynder bare at sprække op. Ja. Der er nogen, hvor der er nogle sten i, som dem vi skal tage væk. Ja. Dem kan I bare lægge i skraldespanden. Ja. Vi lægger dem bare lige ved siden af. Eller her. Og så, hvis I vil have en stor portion, man kan vælge en lille, så putter du 3 i. En stor, der putter man 6 dadler. Ja, og så bliver det nærmest til 6 personer, kan man sige. Det kommer også an på, hvad for en man tager. Men vi tænker at bruge 1, 2, 3, 4. 5. 1, 2, 3, 4, 5. Vi har puttet 5, så tager vi 6. Godt. Okay. Nu når vi har det her, så tænker vi, at vi begynder at mase det. Ja. Men så har vi alt det her. Du finder lige en ske. Ja. Det er lige meget, hvad fanden det er. Bare en sådan dyb, stor ske på den måde. Men jeg finder lige mælken, fordi det skal vi også have. Ja. Det er lige meget, hvad for noget mælk. Nu har vi så fundet mælken, og jeg har most det her. Lidt imens. Ja, men det er altså helt lige meget. Man kan også tage spirmælk. Det drikker jeg, men hun drikker ko. Og så tager man bare til 3, så tager man en halv. Vi putter lidt mere i, fordi vi har til 6. Ja. Som I kan se, så har vi det her. Ja, du kan bare lige vise det. Her. Men det skal bare være sådan, at man godt kan se lidt dadler. Og så kan man altid tilsætte lidt dadler. Ja, bare tilsæt det, hvis der mangler noget. Godt. Hun begynder at mase lidt, imens finder jeg det helt rigtige. Ja, lidt mel. Finder jeg lige det, I skal have. Sådan her, cirka. Så putter man bare det ned i. Det er en fornemt. Upsi. Vi tager lidt bagepulver i, som I kan se. Det tror jeg også, I har brug for. Jeg vasker lige mit hænder. Bare sådan en her. Putter det ned i. Og så og så begynder vi bare lige at mase, så kan vi sige, når man er færdig. Godt. Så er det lige meget, hvad for en chokolade tager. Bare en ren en, uden noget i, hvis I vil have en. Den her opskrift. Og den skal... Vi har bare lige valgt en chokolade. Det er lige meget, hvad for noget det er. Som I kan se, så går vi lige herhen. Ja, så flytter tingene. Så har vi stadigvæk den her. Og den skal vi lidt bruge nu. Ja, og så tager vi skærbræt. Godt. Og faktisk, for I ikke spilder, for det kan godt være lidt sjasket. Så vi kan lige bruge et skærbræt. Der er lige en telefon, jeg vil være. Så hakker man bare. Så nu hakker jeg lige min færdig, og hun hakker lige lidt færdig. Så begynder man bare at gøre det. Ja. Godt. Nu har jeg lige set, og det skal bare være sådan lidt... og nu har vi puttet... Der må gerne være sådan nogle små klumper i, men helst ikke for tykke, fordi så bliver det dårligt. Du kan bare lige begynde at hakke. Ja, lidt chokolade. Og så imens der er en, der gør det, så kan den anden bare lige begynde at rulle lidt op imens. Ja, så det vil vi lige gøre. Så hun kan bare lige snakke imens, så begynder jeg at rulle op. Det er bare lille søster. Hej. Godt. Nu har jeg lige ruttet alt op. Ja, og det ser sådan her ud nu. Så må jeg lige se det. Godt. Vi tænker, det er fint nu. Ja. Så tager man en normal skål, hvis man laver sådan en til 6. Så tager man bare bruger den ske, man gør. Ja. Og så tager det ned i den her skål. Så det kan vi ikke bare lige hurtigt gøre det. Okay, vi fandt lige ud af, at vi havde lavet en lille portion. Ja.
Men man kan putte lidt flere. ja, og så lidt mere det dobbelte, så bare lige gør sådan her. Men det jeg har tænkt over, grunden til at vi laver den lidt mindre, selvom vi putter 6 i, den bliver så høj her, sådan cirka. Ja. Men Den skal bare i mikroovnen. Og det vil sige, den skal have 1 minut, tænker vi. Men så I kan lige se, hvordan det ser ud i 1 minut. Fordi ellers så kan I bare... Vi tog det i 60 sekunder, så blev det meget svampet. Ja, så det kan godt være, man skal. Ja, men vi prøver 1 minut, så kan I se, hvordan det er. Vi siger tik, tak, tik, tak. Okay, der er hendes far, fordi hun skal sove i dag. Det bliver luksus. Men, ja. Og ja, det er faktisk min lille søster derovre. Prøv lige at kigge, lille søster. Okay, lad være. Okay, men nu er den i gang, så det siger tik-tak, eller rum-rum. Men, hvor lang tid har det tilbage? 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. Go start! Okay, I ser det lige komme ud. Okay, vi venter lige, og så kan I se det i en overraskelse. Nu har vi lige givet den lidt mere. Hvor meget, Eva? Vi har puttet den. Vi har lige haft den 1 minut, og så... Og den blev lidt svampet igen. Ja. Men vi har prøvet. Nu skal I bare prøve i 2 minutter og et halvt. Ja. Og halvt. Altså 30 sekunder. Ja, Men minut. nu går det tik-tak. Okay, den blev så god. Ja. Som I kan se, det ligner lidt en brownie. Ja. Der er brownie. Okay, så vi tester den lige. Yes. Du starter bare med at tage. Jeg tænker lige på, så vi kan se, om vi kan lide det. Yes. Nu har vi lidt på skeen, så... Jeg er lidt varm. Den er god. Det er verdens bedste kage, vi har lavet, ikke også? Nu skal I også prøve den. Ja. Det er Hvis bare... I ser den her, så lav den. Ja, og så skriv Så- kommentarerne, om den er god eller dårlig. Godt. Vi tænker, at husk at subscribe. Og like. Og klokken. Og like. Men ja, Den er god. så god. Den kan jeg godt prøve. Mel, bagepulver, mælk, dadler, chokolade. Ja, I mikroovnen 2,5 minutter. så er den klar. Vi ses! Hej.